chaos, darkness, evil, hell. Don't fight me again. Det der foregår, det er, at i dag den 12. 12. og 8. Vi holder det, vi kalder havlig julefrokost. Og jeg var stærk med sidste år. Men! Hvilket betyder, at jeg var genvist. Og efterfølgende er så mange, der genvist, har I fundet på en individuel indvielsesritual. Og mit indvielsesritual er, at jeg skal drikke 4 shotglas pis. I'm gonna
Mm-hmm.